Oh, come on now. Hej, jeg er Annika, og det her det er Overrated and Underrated. Låta Sammen, som du har med Marstein. Jeg vil sige rated rimelig godt. Det blev en stor sang. If anything, så underrated, selvfølgelig. Oslo. Underrated? Altså, look around. The sun's out. Det er bare gode vibes. Jeg har altid glædet mig i Oslo. Det er et fucking godt sted. Coachella. Overrated? Jeg har aldrig været der. Jeg ved ikke noget om det. I virkeligheden sikkert fedt nok. Roskilde. Det er jo den bedste festival. Jeg ved ikke, om den er underrated, fordi der kommer så mange, og det er jo en kæmpe ting. Og for mig er det de største øjeblikke i mit liv, men altså, det er sindssygt underrated, I guess. Kid Raoul, altså gamle JB. Nå spilte han jo på Coachella. Underrated, men altså, det er jo ikonisk, men jeg er kæmpe fan. Har du en favorit JB-låt? Confident? Maybe. Jeg er i hvert fald meget på hans R&B-ting. Trenden bruger skjørt over bukse. Oh, come on now. It's underrated. Men altså, ja, nej, det er fedt. Jeg føler også min mor, når jeg sådan møder min mor, jeg har nederdel og bukser på, hun er sådan, det gjorde jeg også i 90. Love it. Overrated, underrated, Rihanna. Underrated. Men altså, igen, jeg føler, det er vi alle enige om. Så jeg ved ikke, hvor underrated det i virkeligheden er, men det er i hvert fald ikke overrated. Er det din favoritartist, Rihanna? Hun er en af dem.